Far, jeg har simpelthen ikke tid til at snakke lige nu. Nå, det har du ikke. Så kan jeg fortælle dig, at jeg fandeme skyder knoppen af mig selv, hvis jeg skal tilbringe så meget som et sekund længere sammen med det sindssyge kvindemenneske. Kan vi ikke snakke om det på et andet tidspunkt, så jeg har virkelig ikke tid til at snakke lige nu. Nå, du ikke. Nej, men så kan jeg da også ringe efter skilsmissen. Hvad? Hvem skal skilles nu? Ja, det er sgu da mig og din mor og din idiot. Sorry, men hvad snakker du om? Hvornår det sker? Jeg kan ikke huske lige nu. Det er også flere måneder siden, jeg sendte papirerne til min sagfører. Sagfører? Far, du er sgu da ikke nogen sagfører. Det har jeg vel nok. Jeg har da ham der Andersen nede fra nummer 9. Andersen? Ja, ham det blegfede skvat. Ham med datteren, ikke? Ja. Kan jeg ikke huske hende, den meget belæste, intelligente... Ja, far. Hende med de store patter, ja. For fanden. Mm. Far, tak. Jeg ved sgu da udmærket, hvem Andersen er, men spørgsmålet er, der er mor skrevet under på et eller andet. Nej, det vil Gud. Sgu ikke i det tempo, Andersen arbejder i. Det kan jeg lukke. Okay, godt, fint. Så skal I ikke foretage jer noget, før jeg har talt med Tanja, okay? Okay, dokie. Yes. Tak. Hej. Fino, Barino. Skvær dig hovedet. Tag nu din telefon, Tanja, for helvede. Jeg ved jo godt, du er hjemme. Hvad er det, der er så vigtigt? Ja, de skal skilles. Hvad? Det nej, men det skal de åbenbart. Og de åbenbart også hyret en advokat. Det er Andersen nede for nummer 9. Andersen? Var det ikke ham, hvis datter du altid rendte røven af? Hvad? Nej, det gjorde det ikke. Jo, du gjorde. Nej, det gjorde jeg ikke. Jo. Nej. Jo, du gjorde. Det var det hende der, du altid savlede over. Det er fuldstændig... Det ligegyldige sagen er jo, at de skal skilles. Ja, det er fucking... Hvorfor skal de også det? Altså, er der overhovedet nogen, der gider være sammen med dem ud over dem selv? Jamen, altså, forstår du ikke? Det betyder, at vi skal besøge dem begge to hver for sig. Altså, først far, så mor. Det kommer til at tage dobbelt så lang tid. Det har jeg virkelig ikke lyst til. Nej, det er jeg sgu da heller ikke lyst til. Hvad sagde han til dig, da han ringede? Jeg ikke andet end... De skal skilles. Og så skyndte jeg mig at ringe til dig. Hvad? Spurgte du ikke ind til det? Altså, prøv... Det gjorde... Det er jo... Du er meget bedre til sådan noget, end jeg er. For helvede! Så er jeg jo nødt til at ringe til ham. Ja, hvis det er, så du vil. Ja, det bliver jeg sgu da nødt til. Mm. Fordi alternativet er, at vi tager det op sammen i morgen og snakker dem fra det. Okay. Ja. Ja. Godt. Farvel. Ulla, 28 år og fra Ishøj. Læser nærorientalsk etnografi og syr alt sit tøj selv. Tak skal du have. Det skulle ikke tage lang tid. Ja, det er hos ham selv. Hvad fanden er det, der foregår? Oscar, han ringer og siger, at de er i gang med at blive skilt. Ja. Det trækker fandme ud. Vi har også rykket Andersen for det. Vi skulle ikke vide noget, eller hvad? Jamen, jeg kunne det tro, at jeres mor havde fortalt jer. Nej. Nå, det forstår jeg ikke. Du bestiller for helvede ikke andet end at sidde i den skide telefon dag og nat. Men hvorfor er du også, at I skal skilles? I har sgu da været sammen i 100 år. Ja, og så er det fandme også på høje tid, hvis man skal nå at have luftet tissetøjet lidt her den sidste gang, du. Hvad fanden snakker du om? Hør her, min pige. Det var ikke lige frem din mors madlavning, jeg faldt for dengang, vel?
Og så er hun altså ikke blevet særlig køn med årene. Det kan jeg forsikre. Og hvad så? Ja, når man så lige frem bakker der til Thailand og hiver sådan en fræk, brun, lille, liderlig købekælling med hjem, så hvorfor skulle man ikke det? Ej, det mener du helt seriøst, ikke det der? Altså, når de kongelige kan, hvorfor fanden skulle vi andre så ikke kunne? Okay, så alt det her opbygget gennem årene, det betyder lige pludselig ikke noget for dig, eller hvad? Er du fuldstændig ligeglad med, at du efterlader mor hjemme alene? Jeg kan sgu da ikke købe 2 rejser til Thailand. Okay, giv mig mor røret. Lige et øjeblik. Hun har sat sig ud på lokummet. Det er sgu så selv beundringsværdigt, når man tænker på, hvor meget suppe hun serverer. Hun serverer fandme så meget suppe, at man når at skide. Nej, prøv, jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke at høre på det mere, okay? Hvad for noget? Nu sker der det, at Oscar og jeg, vi kommer op til jer i morgen, og så snakker vi det hele igennem. Og indtil da, der skal du ikke foretage dig en skid. Du skal ikke ringe til Arnesen. Du skal ikke underskrive nogen som helst former for papirer. Og du skal ikke snakke med mor. Især ikke mor, okay? Farvel. Farvel. Nu kan du godt begynde at sætte stegen i ovnen, lille skat. De kommer endelig hjem til jul, og den her gang betaler jeg sgu selv for turen.